En flaske af Niels Petersen. Der står en flaske på mit bord, og glimter skalmsk i lampens skær. En lille kim til død og mor, og bedre end et lat gevær, som redningsmand fra alt besvær. En lille smilende filur, med denne enkle signatur. Tre sorte kors, og en hvid, banal, forførerisk grinende dødningeskal.